Hej Claus, står vi her. Ja. Der var hovedbestyrelsesmøde i sidste uge, og ellers så er der bare fart på alle steder lige nu, men midt i forhandlinger og andet, så det er svært at sige noget om. Men på hovedbestyrelsesmødet i sidste uge, så var der jo en lang snak om alt det, der sker rundt omkring i landet. Ja. I forlængelse af udmøntningen af flerårsaftalen. Ja. Kan vi sige noget om det? Ja, vi kan jo sige, at det bliver brutalt. Altså, der er ingen tvivl om, at man er i gang med en hel masse omorganisering af dansk politi, og det er så ude på det lokale plan også. Altså, men jeg synes, det var godt og konstruktivt, at vi havde Lene Sørensen, chefpolitiinspektør for Rigspolitiet, og Søren Thomasen, ligeledes chefpolitiinspektør i Rigspolitiet, som var at fortælle om, hvad status er i forhold til alt det her, så vi kunne få en god drøftelse, og der var også, vi gav faktisk en anden håndslag på, at det er ikke sidste gang, vi mødes, men alt det her skal jo ske, altså en udmøntning af flerårsaftalen skal jo ske over de næste 4 år, altså indtil udgangen af 19. Så der vil blive en masse snak om det her, men man må bare ikke være blind for, at der kommer til at ske nogle ændringer i dansk politi, og det er jo, synes vi, lidt hårdt, fordi vi har stort set ikke lavet inden siden 1. januar 2007, hvor vi havde en politikredsreform. Det er den ene reform efter den anden, og det her synes jeg også godt, man kan betragte lidt som en reform. Altså i virkeligheden, og det er der jo ikke nogen, der siger højt, i virkeligheden i forlængelse af flerårsaftalen, og det der foregik lige op til, så sker der nok den største centralisering i dansk politi i nyere tid, måske endda endnu mere end med reformen. Er det ikke korrekt? Hvad tænker du på helt præcis? Jeg tænker på, at man lægger en masse beredskaber sammen. Man flytter en masse over til 2 centre, øst og vest, og Rigspolitiet. Ja. Og den bevægelse, der sker lige nu, den fylder jo enormt meget. Det er godt. Men den foregår ligesom bagved. Ja, det er rigtigt. Og så kan man sige, at noget af det, som vi jo har råbt højt om i rigtig, rigtig, rigtig mange år, det er jo nu lige pludselig blevet den helt store åbenbaring, altså at man skal have selvbærende beredskaber. Altså det er ikke nyt for os, den snak. Den har vi haft i mange år. Men nu har øverste ledelse også indset, at det er nok det eneste rigtige. Det dur simpelthen ikke med alt det her sponsering rundt omkring. Og det selvfølgelig må vi jo trods alt andet lige sige, det er positivt. Men det var sådan McKinsey i 4. hug, så de første 3 sagde de nej, og i 4. sagde de ja, og nu skal vi have det. Ja. Og det kan man jo så glædes over. Noget andet er, hvis vi kigger lidt på fremtiden for politiet, fordi det er jo egentlig også det, flerårsaftalen her siger. Er fremtiden for en politiansat, er det 8 timer i en politibil? Jamen, jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige. Altså, jeg er bekymret, jeg er voldsomt bekymret for den udvikling, der er ved at ske. Altså, nu har vi lige været til møde i Nordisk Politiforbund, og det, vi synes er hårdt i Danmark, jamen, det oplever de mindst lige så hårdt i resten af Norden. Altså, i Sverige har man det sådan i øjeblikket, at man ved, at der er 3 politifolk, der vælger at sige op hver eneste dag. Ja. Og så kan man jo sige, at ulven kommer, og det er måske ikke noget, der kommer til at berøre Danmark, men det er det. Altså, vi kan mærke, at frustrationerne stadigvæk står ude i lys lue. Vi har centralt samarbejdsudvalgsmøde på fredag, hvor vi spørger ind til, hvad gør man med det her mere end 1 million timer, som politifolk har til gode at optjene inden for det sidste års tid. Plus der jo er betalt en hel masse overarbejde ved siden af. Men der er mere end 1 million timer til gode, og det fortæller jo bare, at vi bruger simpelthen flere ressourcer, end vi har. Og det må man simpelthen finde en løsning på. Så jeg synes, det var trist at opleve, at det, som vi troede måske, vi var, det vidste vi godt, det ikke, at vi ikke stod alene med, men det vi måske havde forventet, at det nok kun er i Danmark i en periode, og efter at blive ramt af et terroranslag, og hele den her flygtningesituation, det oplever man mindst lige så slemt i de andre nordiske lande. Altså et lille bitte eksempel yderligere fra Sverige, det er, at i et område i det nordlige Sverige, der svarer til Danmark, jamen der kører der 1 patruljebil. 1 patruljebil, ja. I et område, der er lige så stort som Danmark. I Finland er det sådan, at de oplever, at det ikke er politiet, der tager første hug i forbindelse med en politiopgave, fordi politiet er ikke til stede, det gør brandvæsenet. Ja. Er det sådan en politi, man ønsker? Og det kan godt bekymre mig. Det kan også bekymre mig hele den her udvikling med privatisering, som der bliver talt om. I sidste uge blev der jo talt om det med private detektivbureauer og sådan noget. Jeg synes simpelthen, det er skræmmende, at man ikke snart på Christiansborg for alvor vågner op og siger, at nu er vi simpelthen nødt til at gøre noget radikalt i forhold til at fastholde et politi i et retssamfund. Men hvad skal Christiansborg gøre? Rigspolitiet siger jo, det går fint.
Jeg synes trods alt andet lige, at alle er ved at indse, at det, som Politiforbundet har sagt i overvis, det er de enige med at sige. Men man er simpelthen nødt til at vågne op. Man er også simpelthen nødt til snart at beslutte sig for, hvor fanden skal den, undskyld jeg banner, den politiskole ligge. Altså nu er der gået mere end et halvt år siden, at flerårsaftalen er begyndt. Beslutningen blev truffet sidst på efteråret, snart for et år siden. Hvor svært kan det være at så sige, der skal den ligge, og så må man tage det slagsmål med alle de andre borgmester, som er ude i landet, som selvfølgelig vil blive skuffet, men kom dog i gang med at få etableret den hellere i dag end i morgen. Så det startede positivt, det her interview, og nu har du talt det ned, fordi at det går i virkeligheden ikke så godt, og der er masser af ting, der er gang i, og det er jo så... Hvad skal vi slutte med et lille lys for enden af tunnelen? Er det der, og er det ikke et modkørende tog? Jamen altså, jeg synes, at det, der er positivt, det er, at jeg synes, vi taler ud fra de samme præmisser nu. Jeg synes trods alt, at Christiansborg, Rigspolitiet, Rigspolitichefen har indset, at de antal folk, vi nu har, det er simpelthen ikke nok til at få enderne til at mødes. Og det afsæt, synes jeg trods alt er positivt, at man er enig i, man er nødt til at gøre noget i forhold til dimensionering af dansk politi. Så må det ikke, at det lykkes på et tidspunkt at finde frem til en fornuftig løsning, men problemet er jo bare, at ting tager tid. Vi står her om en uge igen, og så kan vi se, om det er lidt lysere eller lidt mørkere. Du skal i hvert fald have tak. Tak selv.